Velkommen til min kanal. I dag vil jeg lave en unboxing, for jeg har lige fået mine ting, så vi ses, når vi skal til det. Så, jeg vil bare starte ud med at vise jer en vest, som ikke er så meget unboxing. Men det var fordi, jeg fik den sådan her, da jeg købte den ude på Rømø. Ja, den er rigtig fed, men bare lige for at opdatere på, at jeg har fået noget nyt. Så ja, den koster 500 kroner. Om jeg så kom på shop noget. Men så købte jeg også dem her. Og de kostede 80 kroner. De er faktisk rigtig gode, for det er sådan læder under os her. Så det er også nogle virkelig gode nogle. Og så efter noget, jeg har ventet på i ret lang tid. Der. Min, hvad hedder det? Min boom. Min stylt til min sniper. Så den skal nok lige være fed at undbukse. Den her har jeg så også købt på Billig Leg. Så I kan bare skrive op Billig Leg, hvis I vil gå ind og tjekke noget af det her ud. Sådan der. Så har vi det. Ja, der var den. Eller, ej, ikke den her vel. Ja. Den er gav 200 kroner med. Den sprang nu. Hold bare gas. Glad smiley. Ja. Okay, nu skal vi lige se, hvordan jeg får den her op. Så bare vi gør det sådan her. Det er ren jern. Og det er bare godt, jo. Ren jern, mand. Jeg vender tilbage, når jeg lige hurtigt har fundet ud af, hvordan den her den virker. Og så putter den på min sniper. Så nu har jeg så fået den ud. Nu fandt jeg lige ud af, det er bare dem her, der skal trykkes ned, så du kan klappe op. Så løft den op. Ej, lige så I kan se det her. Her er der sådan et hul, sagde jeg også i går. Så skal der vel bare klappes i der. Og nu sidder den fast. Så det er bare godt. Så skal vi se, hvordan den lige sidder. Det er lækker, den her. Den sidder lige selvfølgelig og dingler lidt, ikke? Men kan I trykke den ned? Fik jeg lige mine fingre her. Så var det klemt der. Og så hiver den op sådan her. Så det står vel øge den her lidt. Og skyde. Ja. Men tusind tak for, at I gad at se med i den her video. Så vi ses i næste video. Hej hej.